Jeg ved ikke, hvem det er. Der er kommet en pige ind, der ser bedre ud end Sara. Alt på spil. Du skal kysse med den pige, du allerhelst vil kysse med i villaen, og du må ikke vælge om andre. Oh, shots fired. Hun er nok en 9 ud af 10. Du skal overhovedet overveje det, Mikkel. For helvede, mand.